Hej folkens, i den her video vil jeg gerne forklare hvordan man løser en cube. Så det er en meget simpel cube. Det eneste I behøver at vide om den, det er at den har to forskellige slags brikker. Det er centerbrikker og hjørnebrikker. Der er 8 hjørnebrikker på cuben og 6 centerbrikker. Og hjørnebrikkerne har 3 farver, og centerbrikkerne har 1 farve. Og så det eneste med I skal vide, det er at vi kommer kun til at lære 2 bevægelser at kende, og det er bevægelsen med højre side og bevægelsen med venstre side. Og højre side, det er den her side, så det er højre mod uret, venstre mod uret. Og det var det for den lille introduktion. Ses i første step. Velkommen til første step. Når I er færdige med første step, så skal cube gerne se nogenlunde sådan her ud, hvor I har en side og det her, som passer hele vejen rundt. Så lad os bare lige få den blandet, for jeg kan vise jer hvordan man gør. Så det man gør til at starte med, det er at det nemmeste du kan gøre, det er bare at dreje et hjørnebrik op til den center. Så dreje den sådan derop, så skader man nemlig ikke noget. Og så kan vi se, hvis vi vil have den her brik op herop, fordi det er den brik ved siden af, så kan vi se, hvis vi drejer den op, så er den vendt forkert. Og hvis den vender mod jer, den hvide, så skal I lave det her. Så skal I dreje den væk, sådan der, og så dreje den sådan her, sådan der, sådan der. Og så kan vi se herom, der har vi det samme, hvor at den vender mod os. Så det vi gør, det er at vi gør det samme som før, og det var det her. Og så var jeg heldig at den her, den bare var en bevægelse fra, så selvfølgelig er det ikke kun det, fordi at jeg kommer lige til at vise jer en anden ting I kan komme ud i. Og den anden ting, det er, hvis at I har den her ned og I drejer den op, at den sidder forkert sådan her, så den hvide, den sidder på højre side. Så det I gør, det er at I drejer den sådan her ned, og så drejer den her over, så drejer den op, så drejer den her tilbage. Og så skulle det gerne være løst. Håber du et godt første step. Ses i anden step. Velkommen til anden step. Når anden step er færdig, så skal jeg cube gerne se sådan her ud, så I har en side og det her rundt, og så hvor alle centerbrikkerne de passer. Så det vi skal lære i anden step, det er kun en algoritme, som den eneste algoritme vi kommer til at lære i den her tutorial. Så det den algoritme den gør, det er at den bytter de her 2 centerbrikker og de her 2 centerbrikker. Så det algoritmen den er, det er højre mod venstre, højre, venstre mod. Og det man så skal gøre, det er at I kan se at den her farve i top, den er blå, så holder vi der hvor der skal være den blå centerbrik mellem de her 2 blå brikker. Så holder vi den i front, og så holder vi blå i top. Så hvis I kan huske algoritmen, så er det højre mod venstre, højre, venstre mod. Og så igen, så skal I holde den sådan her, og så er det højre mod venstre, højre, venstre mod. Så igen skal vi holde den, så at den her brik, den skal passe herned. Så det er højre mod venstre, højre, venstre mod. Så kan man så også være uheldig ikke at have det. Så det man også skal have, det er noget lignende det her, hvor at der ikke er nogen brikker der skal byttes ud. Så altså ligesom at den her brik, den, hvis vi lader som om den var grøn, så er der ikke ligesom det. Så
holder vi den bare fra en eller anden vinkel, så laver algoritmen, og hvis I kan huske den, så er det højre mod venstre, højre, venstre mod. Og så igen, så skal vi bare gøre, som vi gjorde før. Og vi skal have algoritmen en gang til, højre mod venstre, højre, venstre mod. Så det var det for anden step. Ses i tredje step. Velkommen til tredje step. Når I er færdige med tredje step, så skulle jeres cube gerne være løst. Hvis I ikke ved, hvordan det ser ud, så ser det sådan her ud. Så der kommer der til at være 2 forskellige cases. Så det ene case, det er, hvor alle de her brikker, alle de her hjørnebrikker, de ikke passer. Og så er der også en, hvor der er 2, der passer, og 2, der ikke passer. Så hvor alle de her, de ikke passer, så holder vi de 2 i højre side, hvor at den ene gule den vender mod os, og den anden gule den vender væk fra os. Og det vi gør, det er, at vi laver algoritmen 2 gange, som vi allerede har lært. Så hvis du ikke kan huske den, så er det højre mod venstre, højre, venstre mod. Så igen, højre mod venstre, højre, venstre mod. Så er cuben løst, men det er jo ikke det eneste, man kan få. Så hvis man er uheldig at få det her, så holder man den brik i højre, hvor den gule den vender mod højre. Så laver man algoritmen 2 gange til at starte med, højre mod venstre, højre, venstre mod, højre mod venstre, højre, venstre mod. Så kan I se, hvis vi drejer den, så har vi det samme som sidste gang. Så laver vi bare algoritmen 2 gange. Så håber jeg, at det var en rigtig god og hjælpsom tutorial, så I må meget gerne lægge en kommentar og give et like, og hvis I kunne lide den her video til mere fra min kanal, så skal I huske at subscribe. Hvis I disliker videoen, så må I meget gerne skrive ned i kommentarerne hvorfor. Så er der ikke så meget med at sige end ses i næste video. Bye bye. Jeg har spillet det lidt, og jer som har spillet spil før kan nok høre, at jeg har skruet musikken fra. Jeg er bange for copyright. Så lad os bare starte.